Tak skal jeg. Tak, tak. Undskyld, jeg havde lidt problemer med souffleurkassen til at begynde med. Souffleurstativet. Souffleurstativet, ja. Jamen, så kan jeg da lige introducere bandet til dem, der I skulle kende os i forvejen. Vi har banjomeister Peter derovre til venstre. Han er, kan jeg indskyde, han er den, han er den eneste intelligente, og jeg mener eneste singlefyr imellem os. Og så har vi the grand old man, Jesper. På guitar. Og så har vi den store fyr på det meget store instrument, Mathias. Og ham, der er meget travlt optaget med at sidde og stemme nu, det er Tobias, hans fætter. Der er tradition inden for oldtime musik, at der skal helst være nogen, der er i familie med hinanden, og det skal være sådan lidt indavlet det hele. Så der kan man kalde dem Store Claus og Lille Claus. Store Claus og Lille Claus. Og mig selv, jeg hedder Lasse. Ja. Og jeg er også meget glad for at være her i dag. Så nu skal vi høre, om vi er klar til at spille noget mere, eller... Det skulle jeg da mene. Om vi er nødt til at fortælle den der forfærdelige joke. Nej. Nej, okay. Godt. I slipper. De har sikkert hørt den i forvejen. Ja, vi vil gerne spille en melodi fra West Virginia. Det hedder Rocky Road to Dublin. Nu skal man ikke lade sig nej, jeg tror det er en irsk melodi. Der er mange i Appalachian, der kommer fra Skotland og Irland og sådan noget. Så navngav de også deres byer derefter. Så Rocky Road to Dublin, og det er ikke den irske version. Navngav de deres dyr? Byer. Okay. Vi var sikre. Oh, er jeg klar? Ja. Yes, we are. Yes, we are. Spiller vi i G, eller hvad? Vi spiller A. Nu har jeg brugt så meget tid på at sidde og stemme, og så spille falsk, og så... Stemmer du lige om, Lasse? Ja. Nå, okay, så tager vi den i A. Thank you.
stemmer igen. Jamen, så traditionen tro, så tror jeg, at Jesper og jeg vil tage en lille vals for at fordrive tiden, mens de stemmer. Nej, for satan. Det var ikke godt. Jesper skulle også stemme. Ja. Ikke så meget, men dog lidt. Skal vi tage den? Ja, skal vi tage den? Ja. Stambaugh Waltz. Den hedder Stambaugh Waltz, tror jeg det skal udtales. Stambaugh Waltz. Ja, jeg ved det.